Midt i byen i det blå hus, der bor Sumle. Sumle er lige så firkantet som en kasse. Men når den tager sin røde kappe på, så bliver den mega sej til at krybe og kravle. Den er den eneste i byen, der har en bil, men det er ikke en helt almindelig bil. For at komme ind i den, så skal man krybe ind under bilen for at sætte sig ind i den. Sumle har en sø i baghaven, fyldt med krokodillevenner, der også kryber afsted. Vil du med ud at lege?